I den her opgave 23, så skal vi have lavet de her to sider til en del af et parallelogram. Og først så skal vi måle, hvor lang den her side er. Den er 2,5 cm. Og nu skal vi måle, hvor lang den her side er. Den er 5 cm. Og så skal vi så have tegnet vores parallelogram ved at lave vores passer. 2,5 cm lang. Tegner vi en halv cirkel sådan der. Og så for den anden side 5 cm. Så laver vi vores passer til 5 cm. Det var en halv cirkel her. Og der hvor de to halvcirkler krydser hinanden, det er et hjørne, som vi skal have forbundet med de to andre linjer.